Jeg synes, Gustav er nice. Så, men Putin er... Miau. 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 Hvad siger? Måske jeg ved det ikke. Og med små pels. Ja, så den grøn indeni. Og med hvid, og det sviger altså, synes jeg. Ingen munden, synes jeg. Disneyland. Paris, så. Big Ben. Lang. Men der er ikke nogen, der siger klam. Det må være lækker. 30 cm. Det er så langt. Det er Karen Marie. Helt klart. Ja, og Kasper. Ja, Kasper er Kasper Tode og Karen Marie, det må være. Det må være. Jeg synes ikke. Lol. Den er svær. Tia Havgrun. Daniel. Ja, hvad hedder Daniel? Jeg hedder Karoline. Marie. Julie, Dorte, Line, Nanny, Tine. Sømand og Bosen. Ja. Michelle Haxholm. Sanne Bine Henriksen, helt klart. Sanne Bine Henriksen, helt klart. Jeg har brugt 600 sidste måneder, så... Om ugen? Om ugen? Nej. Er du dum? Jeg bruger 60 kroner. I gennemsnit 100 kroner, tror jeg. 200 til 150. I det lag. Til 3 timer, tror jeg. Minimum. Jeg er nok også op på de 3, tror jeg. I hvert fald 2. En time om ugen. En time, halvanden, måske. Ja, så starter spændingen, og ikke bare halv time om at starte. Det er pisse uhyggeligt. Og jeg hader at blive skræmt på den måde. Det er kun med til at gøre ens liv dårligere. Det skal virkelig traumatisere en, ligesom Dr. Who. Jeg vil sige, fra trailer, jeg har set, det må være en, hvor man, det virker rimelig uskyldigt, og så, men der er sådan en stemning, som bare virkelig skræmmer en, og lige pludselig så falder jeg bagover stolen. Så det er... Du skrætter den stille og roligt, og så skal den ind, og så ud igen. Det er sådan, at det plejer at være på den grimme klinge, så som, hvorfor skulle I være anderledes end andre? Det er Daniel Blum, det er mig. Ja, det er Ben, helt klart. Jeg kan godt lide Mads. Jeg kan godt lide Ben Juhl. Stop det her, mand! Linda! Hvad? Ja, Linda. Jeg spørger hende. Men den der, den bruger jeg ikke, okay? Men det er Linda, helt klart Linda. Linda, hun er hende der fra, hende der Susan fra, hedder hun ikke Susan? Hende der fra, hvad hedder det, Scooby-Doo? Tidspunkt er sådan bare plat. Frokost. Vi har inde i vores sekretariat, der har vi Johan, vores sekretær. Inde i vores studievejledning, der har vi Hans Skovgaard. Og så har vi Pernille Kaltoft til matematik og teknologi. Og så har vi Jette Møller, han til som tysklærer.